Marinehjemmeværnets musik- og tamburkorps i Randers er landets ældste eksisterende hjemmeværnsorkester. Det har i dag 30 medlemmer. Som alle andre musikkorps inden for hjemmeværnet, skal tamburkorpset en gang om året til en prøve, hvor de skal bevise, at de er gode nok til at optræde offentligt. En hel weekend før prøven øvede medlemmer af tamburkorpset på Randers Kaserne. Vi var med og overværede prøverne, og vi talte med nogle af de centrale personer i korpset. Rasmus Skov, du er jo egentlig bankuddannet. Hvad er dine forudsætninger for at være dirigent eller musikinstruktør for det her band? Min baggrund er, at som du siger, jeg er bankuddannet, men jeg har altid haft en stor passion for musikken ved siden af mit virke i banken der. Jeg har spillet trompet siden jeg var 13 år gammel, og jeg er i dag 36 år, så det er efterhånden rigtig mange års erfaring, jeg har på trompeten. Og så har jeg altid haft en stor interesse i at prøve at udvikle det her instrument, og efterhånden så har det så også udviklet sig til, at jeg rigtig gerne over så prøve at udvikle på orkester, simpelthen få den facet med også. Det betød, at jeg i 2001 tiltrådte mit første dirigentvirke, så jeg har også efterhånden en del års erfaring inden for direktionen. Jeg synes, det er rigtig, rigtig spændende at have en flok vidt forskellige mennesker på mange gange på forskellige niveau, som jeg så kan prøve at få til at spille som en enhed og få løftet dem op i samme flok til at levere et rigtig, rigtig godt resultat. Det er mine forudsætninger, og det er min passion inden for direktionen af sådan et orkester her. Og hvor mange års erfaring har du sådan inden for musikbranchen, inden for instruktørfaget? Jeg har været instruktør siden jeg var 16 år gammel, så jeg har mere end 20 års erfaring inden for at være instruktør. Det har så primært været i udvikling af messinginstrumenter, eller messingmusikere hedder det jo. Og så har jeg, som sagt, næsten 13 års erfaring inden for direktionen også, og sammenspilsledelse. Du tiltrådte først i april her i det her tamburkorps. Hvad er dine forventninger til fremtiden? Mine forventninger til det her tamburkorps, de er rigtig høje. De er rigtig, rigtig høje. Jeg har nogle virkelig dygtige individualister på instrumenterne. Min fornæste opgave her, det bliver, at jeg får sammenspillet dem som en enhed. De kommer alle sammen fra vidt forskellige baggrunde. Der kommer nogen fra FDF, der kommer nogen fra DDS, der kommer nogen fra Garderverdenen. Og det er rigtig, rigtig mange orkester, som er repræsenteret i det her tamburkorps her. Min største opgave, det bliver at få spillet dem sammen til en enhed og få dem til at levere et godt resultat. Og jeg har store forventninger til, at vi kommer til at gøre et rigtig, rigtig godt indtryk på tamburkorpsverdenen. Rasmus Skov, tusind tak skal du have. Tak selv, det var rigtig hyggeligt. Og så et nyt tempo. Henriette Elkjær, du er delingsfører for tamburkorpset. Hvad er din rolle som delingsfører? Min primære rolle som delingsfører, det er den daglige ledelse af tamburkorpset. Vi har en 20 mand, der kommer og spiller her hver tirsdag.
Og der skal jo sørges for nogle instruktører, og der er en masse praktiske ting, der skal ordnes til dem, og ellers bare sørge for, at de kan sammen, og vi får den rigtige musik, og så den daglige ledelse. I har nu øvet hele weekenden i både at marchere og musicere, og på tirsdag så skal I til en prøve. Hvordan vurderer du jeres chancer for at bestå den prøve på tirsdag? Den består vi helt sikkert. Vi er godt spillende. Vi har ikke nogen hængepartier eller noget, vi ikke har fået øvet op, så den skal vi nok klare. Hvor tit øver I? Næsten hver tirsdag øver vi. Og så har vi 2 gange om året, vi har en weekend, ligesom vi har været her i dag, og øver sammen. Hvor gammel skal man egentlig være for at blive optaget, og hvordan bliver man optaget, hvis man har interesse i det? Det er ligesom med resten af hjemmeværnet. Du skal være 18 år for at blive optaget. Og det man gør, man kommer herop og kigger, og så kan man se, om det er noget for en. Så er man med nogle gange, og når man så har besluttet sig for, at det her, det vil man gerne, så ansøger man en kontrakt ved hjemmeværnet, ligesom alle andre, som gerne vil op andre steder i hjemmeværnet. Og så når den er godtaget, så er man med, og så får man uniform og instrumenter udleveret. Og så er man spændende. Godt. Henriette Elkjær, tak skal du have for det. Velkommen. Per Pedersen, du er tambourmajor. Hvad er din rolle som tambourmajor? Altså, den vigtigste rolle som tambourmajor, det er at holde takten til musikken. Derudover så skal jeg jo huske ruten, hvad vej vi skal gå, og så skal jeg jo holde øje med trafikken, for når vi går i trafikken, så er vi jo ligesom et køretøj. Hvis ikke vi har politihjemmeværnet med ude, som regulerer trafikken og tilbageholder den. Altså når I marcherer ud på offentlige veje, så er det tit og ofte befærdede veje. Opstår der aldrig farlige situationer? Jo, det kan der sagtens, fordi samtidig er vi afsted uden politihjemmeværn. Men så er det min opgave som tambourmajor at holde øje med alt, hvad der sker i trafikken. Men bilisterne kan finde på alting og hale venstre om, indenom, og som man skal være opmærksom. Det skal man. Det vil sige, det er sådan en ekstra betryggelse, at politihjemmeværnet er der måske? Helt sikkert. Det gør tingene nemmere. Hvad er din største oplevelse som tambourmajor? Jamen, det må være, da vi var inviteret til Aabenraa og skulle lave tattoo dernede. Aabenraa har jo ringridning, hvor der kører militær tattoo, hvor vi var inviteret, og søværnet er en fast del, fordi de er jo adopteret af Aabenraa Kommune, og der var vi så blevet inviteret til at skulle lave tattoo derude, og det var den største oplevelse. Baggrunden, altså du har en græsplæne, slottet som baggrund, publikum på 3 sider, hvor du så hele tiden optræder og laver simpelthen tattoo, som er forskellige figurer, som musikerne flytter sig til musisk. Det var en fantastisk oplevelse at være dernede sidste sommer. Hvornår kan vi opleve Tambourkorpset live her i Randers Kommune igen næste gang? Jamen det kan vi allerede her den 5. maj ude i Tvede,
og det er den 5. maj. Og det er om aftenen, og det er klokken 19. Og det bliver med march, med fakkeloptog, og en masse mennesker bagefter os. Så det bliver rigtig hyggeligt og rigtig sjovt. Pia Pedersen, tusind tak skal du have. Selv tak. Andreas Højde Postborg, hvad er det, der får dig til at spille i Marinehjemmeværnets tamburkorps? Hvad driver værket? Jamen altså, det driver værket, at jeg skal have lyst til at være her. Det skal være sjovt at spille musik, og det har det altid været for mig i alle de år, jeg har spillet. Så altså, jeg føler lidt, at det er derfor, jeg vil være her. Det er ikke fordi, at jeg vil have en flot uniform eller noget. Det er simpelthen fordi, jeg kan lide det. Hvad med sammenholdet i korpset? Betyder det noget? Selvfølgelig betyder det noget. Altså hvis vi ikke kunne sammen, så ville vi ikke være her, for vi er frivillige i det her korps. Så altså, vi skal være venner på en eller anden måde, og vi skal kunne holde hinanden ud. Så hjælper vi jo bare hinanden, når vi kan, på tværs af instrumenterne. Og hvordan ser du jeres chancer på tirsdag? Består I, eller ikke? Selvfølgelig består vi. Det har vi gjort i alle de år, jeg har været med, og det har vi gjort i... Altså, tamkorpset er jo snart 10, 12, 13, eller deromkring gammelt, altså. Så... Ja... Og altså, hvert år der har vi fået ros, og vi har altid fået at vide vores instruktør, at vi udvikler os, så jeg forventer faktisk bare, at den tirsdag er en dag, der skal overstås. Hvor lang tid forventer du at blive i tamburkorpset? Jeg forventer at blive her, så længe at det er sjovt. Hvis jeg en dag oplever, at jeg ikke har lyst til at tage herop, når jeg skal øve, så vil jeg overveje, om det er noget, jeg skal blive ved med. Godt. Andreas Højde Postborg, tusind tak skal du have for det. Det var også lidt.